Hachi! Kom her! Kom så her! Hachi! Kom så her! Kom så her! Hvad tænker du på? Hvad tænker du på? Hvad? Kan du komme her? Kom her! Hachi! Kan du komme her? Hvad er det for noget? Kom her! Hvad? Hvad var det? Kan du komme her? Føj, kom her! Kom her!